Jeg vil gerne, at vi kunne udnytte den viden, så landmanden han ved, hvad han afleverer hver enkelt mark. På den måde, så kan han jo sige, at ligesom han har udsat at køre, så kan han også sige, at nu har han udsat marker, og de skal simpelthen lægges om. De giver for dårligt, dem her. Og så kunne vi lave den registrering, og så egentlig have det på en nem måde. Jamen, det her, det er jo langt det nemmeste, hvor udbyttemåleren sidder på snitteren, og nu kommer der nyt udstyr, så er den en 9'er måler. Så på den måde har en tørstofprocent, der også stemmer ens med den, vi kan måle. Så vi kan hver enkelt slet se lige nøjagtigt, hvad det har givet ud på bedriften.